I en anden video fra trainyourbrain.dk kiggede vi på, hvordan armene og hænderne kan spille en stor rolle i forhold til at lave et rigtig godt vægtskifte ind igennem træffet med bolden. Det billede, vi kigger på her, det illustrerer, hvor stort et sensorområde på vores hjernebark forskellige kropsdele repræsenterer. Og der er det jo også vigtigt som træner, at hvis der er en måde, man prøver at få en spiller til at lave en bevægelse på, ikke rigtig fungerer, så er det vigtigt, at man har andre muligheder. Og i forhold til det, vi lige snakkede om med vægtskifte, jamen så vil man også kunne se her, at fødderne og underbenene fylder et rimelig stort område her på hjernebarken i forhold til sensoriske input, i forhold til hoften. For man ser mange gange, når folk får at vide, at deres vægtskifte ikke er så godt, at de skal forsøge at flytte hoften. Men i og med, at der ikke kommer særlig mange sensoriske input fra hoften til vores hjernebark, jamen så er det bedre at gribe fat i nogle af de områder, hvor der er meget mere sensorisk input. Så i det her tip, der skal vi kigge på, hvordan man kan bruge sin fod eller sit underben til at skabe et rigtig godt vægtskifte, og dermed give power i dine golfslag. Hvis vi lige tager et kig her på en spiller her. Sådan der. Og vi så lige sammenligner ham med Tiger Woods fra år 2000, hvor han vandt stort set alt, hvad han deltog i. Sådan der. Jamen, så tegner jeg lige et par linjer på Tiger her. Sådan. Og hvis vi lige kigger på en helt almindelig golfspiller her, jamen, så kunne det se sådan her ud i gennemsvinget. Her bliver spilleren stående med masser af vægt på det bagerste ben, og det vil sige, at der bliver ikke skabt noget tryk den vej frem fra hofteregionen, hvilket er med til at lave et godt vægtskifte, som kan sætte masser af tryk og power i bolden. Sådan her. Vi kan se, at spilleren rent faktisk har bevæget sig bagud i forhold til den linje der, som var tegnet op af hans ben fra starten. Hvis vi kigger på Tiger herover, jamen, så vil man kunne se, at han rent faktisk bryder ud igennem den linje her, for at flytte sig sidelæns herned mod træffet med bolden. Og noget af det, som man nu skal lægge mærke til i forhold til det her tip, det er højre fod. Hvis vi lige går tilbage til venstre side igen, kan vi se, at spilleren har stadigvæk højre fod fuldstændig plantet i jorden, hvor Tiger har ligesom rullet ind over indersiden af skoen der. Sådan der. Kom godt ind igennem træffet med bolden der. Og læg så mærke til, hvordan den højre fod drejer op inden for linjen der, som var tegnet op langs højre ben i starten af svinget. Og lad os se på, hvordan spilleren herover kommer uden for linjen der. Så det vil sige, at den spiller herover har noget af sin krop, foden der bevæger sig den her vej, mens han gerne vil skabe power og fart med køllen, der arbejder sig den der vej. Så tippet her i forhold til at skabe et godt vægtskifte går ud på, at hvis ikke man kan bruge armene og føle, de falder her ned til siden, og dermed presser man sin vægt den her vej over, jamen så vil det faktisk også være muligt at bruge fornemmelser ned fra foden, som også fylder et stort område på vores hjernebark, som vi så til at starte med. Så fornemmelserne for, når man har nået toppen af tilbagesvinget her, kunne jo være, at den her fod hernede får lov at rulle sidelæns ind, inden den får lov at dreje op på stortåen. Sådan der. Det er faktisk en bevægelse, som er simpel, og som jeg har set rigtig mange golfspillere lave.
Så det kunne måske være vejen mod, at du laver et super godt vægtskifte og skaber mere fart og power i dit sving. Rigtig god fornøjelse med træningen.